Vi lever i en globaliseret verden med adgang til et hav af tv-kanaler. Flere og flere kanaler begynder at sende reality shows, som for eksempel Paradise Hotel, Fristet eller Luksusfælden. Det er nu muligt at se flere og flere private og intime sider af det almindelige menneske på offentligt tilgængelig tv. Hvorfor deltager folk i reality shows som Luksusfælden, og hvorfor vedrører det os? Vi har spurgt nogle første G's elever, hvorvidt de ville deltage i et reality-program. 43% svarede ja, hvor 57% svarede nej. Har du set Luksusfælden? Jeg ser Luksusfælden, ja. Hvorfor ser du det? Jeg ser Luksusfælden, fordi jeg synes, man godt kan bruge det til noget. Jeg synes, det er meget sjovt at se folk i de der dumme situationer, som de er kommet i. Men jeg synes også, man kan sådan lære noget af det, fordi så kan man også se selv, hvad man ikke skal gøre. Så jeg vil gerne have I mødes med mig ude foran om et øjeblik, og I skal tage jeres bilnøgle med. Jeg tror ikke. Jeg tror, at jeg holder til meget mere nu. Hvordan hænger den deltagernes overforbrug sammen med det senmoderne samfund? Jamen, jeg tror, det hænger sammen med, at vi i det senmoderne samfund har fået nogle unge mennesker, og måske også nogle ældre mennesker, som mig selv, der går ret meget op i at have de rigtige ting. Den rigtige elektronik, den rigtige telefon, det rigtige tøj, og køre en rigtig bil og sende nogle signaler udad til om, at man har styr på sit liv. Og der tror jeg, det er vigtigt, at man følger med. Ja. Og det kan godt koste kassen. Jeg tror for det meste, det er på grund af, at jeg synes, det er meget underholdende. Og det er bare sådan noget, når folk dummer sig på tv, og de drikker sig fulde, og de siger nogle dumme ting, eller gør noget, så er det sådan noget, der kan få os andre til at føle, at vi har et bedre liv, og så griner vi af det og sådan lidt hygger os med det. Det er jo noget af det samme, men jeg ser det nok på grund af, at jeg synes, det er sjovt at se, både fordi folk dummer sig. Og så også fordi de gør alle de pinlige ting, ikke? Og så kan man måske ikke man kan sætte sig i situationen, men man synes alligevel, det er meget sjovt. Og så når man selv gør det, så synes man også, at det er meget sjovt. Så. Og det var 21 søndag for nu.